Jeg lytter til min kropsvisdom. Ja. Jeg nærer mit indre barn. Barn. Jeg nærer mit egen barn. Mit indre barn. Hvor er det? Det er ikke nu. Det er vist bare sådan en, hvor der står lidt om Louise Hay, så man kan høre, hvad hun er for en. Jeg tror, den skal i til slutningen. Det tror jeg også. Jeg forpligter min til at være med mere til sted i mit liv. Ja. Livet ønsker at leve er lykke. Livet ønsker, at jeg er lykkelig. Jeg elsker livet, og livet elsker mig. Mm. Jeg elsker Carmen. Carmen elsker mig. Jeg elsker livet. Livet elsker mig. Jeg er elsket og støttes af livet. Der er rigtig meget med kærligheden og livet. Ja. Yeah. Jeg vælger frit. Ja. Yeah. Den er ikke på hovedet. Alt løser sit til mit højeste godte. Gode. Ja. Så. Jeg hilser mere klæder. Jeg hilser mere klæder i mit liv. Vel. Må jeg prøve at se, hvad det er for ord? Mirakler. Ja. Jeg elsker mirakler i mit liv. Jeg hilser mirakler i mit liv. Elsker min. Kun kærlighed er livet lykkelig. Nå, lykkelig. Kun kærlighed er lykkelig. Nej, kun kærlighed er virkelig. Mm. Ja, det siger, at det hele handler om kærlighed. Jeg er villig til at elske mig selv. Yeah. Jeg er villig til at elske mig selv. Ja. Yeah. Jeg udtrykker min taknemmelighed. Ja, flot. Jeg giver, hvad jeg ønsker at modtage. Ja. Jeg elsker at være mig. Jeg elsker at være mig. Og så er det et barn, der vender på hovedet. Ja. Hvad for en gør du bedst lige indtil nu? Hvad er vi snart? Skal op og læse godnathistorie, tror du, ikke? Jeg stoler på vejledningen. Jeg stoler på vejledningen fra universet. Ja. Jeg stoler på vejledningen fra universet. Ja. Jeg lytter til mit hjertes
hjertes visdom. Visdom. Ja. Jeg lytter til mit hjertes visdom. Ja. Jeg elsker og acceptere. Tror jeg ikke, det står det. Ja. Må jeg se. Jeg elsker og acceptere. Ja. Mit selve. Mig selv. Mig selv. Mm-hmm. Jeg siger ja til at være en bedre modtager. Mm-hmm. Jeg laver et venligt univers. Jeg lever på, at livet ønsker det bedste for mig. Yeah. Jeg er altid både af kærlighed. Altid båret af kærlighed, ja. Jeg er velsignet. Ja. Jeg tilegner i dag til kærlighed. Ja. Kan G sige H? Hvorhenne? I kærlighed? Kærlighed. Nej, det er den her. Ja. Jeg er værd at elske. Ja. Jeg er værd at elske. Ja. Jeg er smuk, og alle elsker mig. Ja. Livet elsker mig. Kærlighed er min lærer. Ja. Jeg er åben og modtagelig for kærlighed. Jeg er kærlighed. Jeg praktiserer kærlig venlighed. Venlighed. Jeg praktiserer kærlig venlighed over for alle inklusive mig selv. Ja. Jeg elsker min krop. Jeg blomstrer. Ja. Jeg er kreativ. Jeg udtrykker min kærlighed. Ja. Jeg nærer mig selv. Lopper jeg i en rundkreds? Yeah. Jeg nærer mig selv. Mm-hmm. Jeg forbinder mig med natur i dag. Ja. Yeah. Jeg forbinder mig med natur i dag. Ja. Yeah. Jeg ser mig selv igennem kærlighedsøje. Yeah. Jeg ser mig igennem kærlighedsøje. Yeah. Jeg sliber. Jeg slipper. Behåret, ja. Jeg slipper behåret for
ja. For at kontrollere mig mit liv. Ja. Hvorfor står der trust? Trust, det betyder tillid. Jeg kan gøre det. Jeg kan gøre det. Ja. Og så den sidste. Ja. Jeg skaber min fremtid i dag. Jeg skaber min fremtid i dag. Det var flot, Hjalmar.